Okay, hej sammen og hjertelig velkommen til den her blog. Der er video, der er jeg snøjet, så det er bare sur, at vi skal vågne til lidt sag, og det larmer mig derhenne, fordi min far han er gang med at fikse et bord. Så vi skal snakke lidt højere. Min far er gang med at fikse et bord. Der er der vågne til. Og der er virkelig godt, nu gør jeg det skyde, når det er skyde. Ja. Jeg synes 17. grad. Og vi har forberedt nogle spørgsmål, så lad os starte komme i gang. Yes. Lille, hun starter med at sige et spørgsmål. Yes, kunne du sige det lidt højt? Hvor mange er vi i min klasse i alt? Der hjælper dig ikke, men du kan jo regne sammen. Ja, nu giver jeg bare et gæt. Ja. 24. Er det dit endelige svar? Ja. 25. Fuck, jeg tænkte på at sige 25. Det er fordi, vi har fået 2 nu piger i klassen. Ja. Så. Det er en god start! Og jeg har så lige sådan en sandal på. Og jeg har bare så. Det er lige så. Og lige om med det kommer der. Husk kun at have den. Og lige om med der kommer der en video ud. Det gør jeg sådan sikkert der. Der kommer bare den her video og den anden video. Så det kan ikke være sådan så. Ja, så. Fuck. Okay. Hvorfor tager du ikke strømmer det af i? Jeg stopper lige over det. Okay, det er ellers okay, jeg skal snakke med hende. Ja. Hvornår har jeg fødselsdag? Det er jo nemt, det kan jeg godt finde ud af. Kan du? Ja. Den 28. september. Fuck, man. Ja, det var min mig, eller begge to har fødselsdag i september, så det er ret nemt at huske. Ja, nu skal du sige det. Kan du huske det? Ja. Hvornår har Karla fødselsdag? Det ser man begge sammen. 9. oktober. Rigtigt! Jeg kan huske det, fordi min mor snakkede om det for ikke så lang tid siden. Og min anden fødselsdag er fødselsdag 9. april. Silja har fødselsdag 9. april. Okay. Men jeg skal lige stoppe, for jeg har mine spørgsmål på det. Hvilken årgang, årgang går jeg til håndbold sådan? Der er uge 5, uge 7, uge 9, uge 11, uge 13 og 15 og uge 17. Ja, så jeg hører ikke meget om det der. Ærgerligt. Jeg ved, Anton går på... Hvad var det nu, det var? Ja. Hvad var det nu, det var? U9, U11 eller U13 eller U5? På U11, tror jeg. Jeg går på U13. Nej, du må ikke gå væk, Lili. Du må ikke gå væk. Ah, jeg gider ikke. Du sidder der. Du sagde sidst, du gik på U11. Jamen, det sagde jeg, skiftede. Ej, det kunne godt have sagt. Sæt dig ned, det gør jeg også. Du, Lille, please, jeg gør det. Ikke på mit hoved. Nej, jo, kom nu, Lille. Du kan se. Er det ikke klart? Det var sådan en istand her i. Okay, næste spørgsmål. Hvor mange tv har vi i huset? Okay, lad mig lige tælle. Du, nej. Jo, det må du gerne, men du må ikke kigge sådan. Ja, 3. Er det dit endelige svar? Ja. 4. Hvorhenne? Et der, et der. Et derude, og så et, hvis I lige har. Ja. Hej. Nå. Har I stadig de der derude? Ja. Det vil sige. Video. Okay. Så har sådan, skal vi se, hvor mange jeg har. Bare til hver anden hans. Nej, du skal ikke. Hvad? Hvad så, hvis du er det? Jeg glemte ikke lige. Det er sygt koldt. Men skal jeg se bare gætte rigtigt? Vi har 5 spørgsmål mere. Ja. Okay, stop. Hvad starter vores nummerplade med? Det er 2 bogstaver. Det ved jeg, jeg har aldrig kigget på din nummerplade. Det er jo ærgerligt, for det gør jeg. Du må ikke bare sige første bogstav. Så må jeg spille på et spærd. Okay. Jeg siger det første bogstav. Ja. A. Du. A. Var det rigtigt? Ja, men det er jo ikke færre mig at spille.
Men jeg kan huske, jeg kan altid huske det sidste. Men det er jo ikke færre, så jeg kan huske det sidste. Hvad kan du have det? Sidste søn. Har du det? Prøv lige at starte med skide. Hvad farve er min hårbørste? Har du kun én? Nej, men det er sådan den, jeg bruger mest. Er det sort? Nej. Den lyser den. Sætter. Sætter. Klok øjnene. Ah, jeg klok øjnene. Telefonen lige. Nej, eller... Jeg tager min telefon. Og jeg kan stoppe. Er det en lille tur? Hvor mange... Nu er det min tur. Hvor mange skoletasker har jeg haft? Ej, okay. Kan jeg sgu det ikke? Jeg har haft to. Okay. Jeg kan faktisk godt sige, at jeg har haft tre. Det ved jeg ikke. Fordi jeg har haft lidt mange. Må jeg ikke høre? Nej. Nej, okay. Er det det, jeg lige svarer? Okay, det er rigtigt. Okay, så er det næste. Ja, så kan du kigge. Jeg kan have den, der er ret nemt, hvis jeg ser det. Hvilke dage går jeg til håndbold? Jeg kan ikke sige dem, du går til. Men du? Hvad for nogle dage, du går til? Til håndbold? Ja. Det burde du vide. Men er du, har du ikke skiftet hold jo? Sådan forskellige dage? Nej. Eller jo. Eller måske? Så ved jeg, det ikke noget, du har skiftet hold. Nej. Måske. Jeg ved. Og det er ikke i weekenden, kan jeg sige. Hvad var det? Nå jo. Kom nu! Det siger tirsdag og fredag. Nej, tirsdag og torsdag. Ej, det var helt det samme næsten. Jeg er ganske stor voksen. Nej. Jeg er så meget på det. 3, 2, 1. Okay, det var ikke så fem. Okay, det var fint, det var fint. Okay. Kan du huske det? Vi må se, om der kommer en lille tur. Sidst. Og nu er det lille tur. Nej, hvad er mit yndlingsland? Skift. Nej, det går heller ikke. Det har jeg ikke. Okay. Er det det endelige svar? Hvor er du oppe? Mit yndlingsland, det er Tyskland. Ja. Ja, det mener jeg. Mit yndlingsland er Tyskland, sidst. Jeg er sikker. Må jeg selv have du oppe? Okay. Ej. Okay. Jeg har et sidste. Hvilken farve er mit, eller er min cykelhjelm? Vi cyklede sammen i går. Okay. Hvilke ting skal jeg så bare lægge mærke til? Ja, det skal du. Ved du, hvad for min farve er? Ja. Det er sådan lidt, sådan lidt mørke, end du ser på. Og så er det sådan lidt mørkere, end du ser på den der skærm. Lidt beige mørke. Ja, det er det med. Oj, ja, oj, ja, oj. Ej, jeg hørte det så her. Okay, stop, stop. Tror det er sort. Ja, jeg har lige fået en. Okay, det var det for... Nej, du har en. Nej, jeg har ikke en. Nå. Okay, men nu vil jeg lave lige en bonusrunde. Og hvad betyder det? Vi skal have kanden over os. Hvem er os? Okay. Okay, så vi tager en bonusrunde nu, og bagefter det, så slår vi af. Så det tænker vi på, det vi skal gøre. Eller hun henter lige noget vand med isterninger i. Kan du ikke putte isterninger i? Og så bagefter afslutter vi i hvert fald. Men jeg håber, du synes, det var sjovt at se med i dag i hvert fald. Og så kommer der lidt en
en video ud, og jeg siger ikke hvad for en, men der kommer en video ud, som I kan se, og det kommer også ud i dag, så vi lægger faktisk to ud i dag, så det kan I glæde jer til. Så det var ikke fedt med dig. Og nu hælder jeg endelig hjem. Ja. Men bare stille mig virkelig svært spørgsmål, så du tror jeg ikke. Hvorfor? Fordi så skal du hælde alt det ud over mig. Vil du virkelig gerne det? Jamen, det er meningen. At den er svært, og så skal jeg ikke. Nå, okay. Lad os se, den er svært, mega svært. Aktivitet. Sådan sport. Det er sport, ja. Handball. Er det dit endelige svar? Ja. Nej, svømning. Okay, skal vi bare svømning? Det er håndbold. Ej, okay. Jeg ved godt, du skal spille. Okay, her. Det gør jeg ikke. Kan du ikke komme? Fordi jeg havde svømning. Jeg håber ikke, jeg kommer til svømning. Kom. Okay, så jeg gør på dig. Ja. Og så gør jeg på dig. Er det, hvorfor skal det være helt fyldt? Fordi det er meningen. Kom nu bare, gør det, Lili! Shit! Ej, det er så koldt. Lige det koldt. Ej, jeg fylder den op. Skynd dig. Jeg kan fylde den op. Du kan lige snakke imens. Jeg vil dø. Fuck, det er koldt. Og det der, hvad man tager, det er sådan iskold. Så ja, det er ikke så godt. Men nu er det Lili, der skal have vand. Og jeg stiller hende et meget svært spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille hende. Ui, han det. Hvor mange tricks jeg kan lave på trampolinen. Fuck, det er koldt. Og den her er gennemsigtig, så den er så stor sådan her. Ja, det er så kigger jeg bare igennem. Okay, det her. Hvor mange tricks kan jeg lave på trampolinen? Er det koldt lige? Vi skal lige have den her æg. Vi skal bare være til at sidde og redigere og lægge den her video, og så skal vi bare betale over. Men nu skal vi lige have den her æg. Uja. Og så skal vi have det varmt. Så er I med her? Jeg håber ikke, I dør af det her, fordi det er faktisk noget, man siger med, når man filmer i bad, så tager jeg op ind. Er det det? Ja, det er det. Er det det? Ja, det er det. Så det er super. Lad os lige den her æg, Marie. Det er mega mærkeligt. Nej. Du må overhovedet ikke stå lige på tøj. Ja, vi ses. Vi ses. I vores næste video. Video! Vi ses. Hej. Nu skal vi i bad.